og så kom han til flyvestationen North Weald, hvor han fløj igen, og så blev han wing leader, hvor han altså havde 2 eskadriller som operativ chef. Og det er jo noget forfærdeligt noget med de der Royal Air Force gradsbetegnelser, at man hele tiden bliver forvirret af, at gradsbetegnelsen hedder det samme som funktionsbetegnelsen, selvom den, der har den funktion, ikke nødvendigvis har den grad, der hedder det samme, hvis I forstår. Men han var altså Wing Commander Flying, som betyder, at han var operativ chef for en wing bestående af 2 eskadriller, som var 2 eller flere eskadriller. Og så var han efter nogen tid som det, så kom han i begyndelsen af 44 til hovedkvarteret for 11 Group. Og 11 Group, det var en del af Fighter Command, det var altså uden for det norske system. Nordmændene lånte ham, så at sige, til Royal Air Force, og 11 Group, det var den stab, som havde ansvaret for Sydengland, kanalen og operationer over Nordfrankrig, og der var man fra foråret 44 også før det i færd med at planlægge jagerdækningen, jageroperationerne i forbindelse med D-dagen. Og der kom han til at gøre stabstjeneste, og det gjorde han, som man kan se, der står indtil den 16. i 3. 45, hvor han så egentlig skulle være gået tilbage til det norske flyvevåben og have foretaget sig et eller andet ved en stab i London. Men Royal Air Force spurgte nordmændene, om de ikke godt måtte få lov til at beholde Birksted lidt endnu, fordi de var så glade for ham, og han var sådan en strålende flyver, og sådan en fantastisk taktiker og leder og alt muligt, og de ville meget gerne bruge ham som Wing Commander Flying i endnu en omgang. Og nordmændene svarede, at det synes de ikke var nogen særlig god idé, fordi de prøvede på at bevare deres bedste og mest erfarne flyvere med henblik på at opbygge deres flyvevåben efter krigen. Men det er også en interessant ting at følge, når man læser de norske dokumenter under krigen, at nordmændene er opmærksomme på, at det er meget godt med britterne. Britterne er meget flinke, og de er på vores side, men britterne er først og fremmest på britternes egen side. Vi skal ikke tro, at de gør noget som helst for vores skyld. Og vi skal huske, hvad der er vores interesse. Vores interesse er ikke, at norske piloter skal flyve rundt over Malta. Vores interesse er, at norske piloter skal deltage i befrielsen af Norge, eller de skal deltage i forsvaret af Storbritannien, eller de skal deltage i operationer, som direkte har at gøre med befrielsen af Norge. Desuden skal vi huske, at det vi er i gang med, fortsætter på den anden side af sejlen. Vi er i gang med at skabe det flyvevåben, som skal stå parat på dag 1 efter, at krigen er slut. Derfor går det ikke, at folk som Birksted bliver skudt ned under et eller andet ligegyldigt bombetogt over Tyskland, bare fordi briterne har lyst til at holde gang i deres bombeoffensiv. Og det bliver så forhandlet lidt frem og tilbage om, og det endte med, at nordmændene siger, at i lyset af alting, så vil vi endnu en gang give efter for deres anmodninger, men vi beder om, at hr. Birksted får en kort turnus, og at han ikke kommer til at flyve særlig meget. Og det gik briterne så med til, og det blev så til nogle eskorteflyvninger i Mustang-jager, som var det, de var udrustet med i den wing, som han blev chef for i de sidste måneder af krigen. Og som de fleste vil vide, så udmærkede Mustang sig ved at kunne flyve fuldstændig ubegribeligt langt. Og Birksted var med til at bombe Berchtesgaden. En meget berømt episode. En af de sidste togter under krigen, det var bombningen af hele det der store Hitlerkompleks omkring Berghof og alt det andet. Formentlig uden nogen sådan særlig militær interesse, men alligevel synes man, det var umage værd. Og altså, men han overlevede. Han overlevede til stor glæde for nordmændene og til stor uplæde for nordmændene, så fortsatte han ikke i det norske flyvevåben, selvom han blev tilbudt. Men ja, her ser vi, det ved I, han fløj Hurricane, han fløj Spitfire,
og som eskadrillechef fik han sine forbogstaver på Spitfire. Og her, altså der er jo, når man kigger på sådan nogle billeder, så er der jo sådan en 3, 4, 5, 10 motiver, som går igen hele tiden. Så som er blevet, altså der er uendelig mange billeder af piloter, som står i positur foran en propel, der sådan kigger op i luften, ligesom på omslaget af min bog. Og så er der vældig mange billeder af piloter, som står og gør ting med hænderne for at vise, hvordan det ene fly gjorde, og hvad det andet fly gjorde. Og så er der alle de her billeder af unge mænd, som sidder i liggestole, nogle af dem med flydeveste på, fordi det er deres tur næste gang, der sker noget, og nyder solen, mens de venter på, at der måske sker et eller andet, og der er altid cykler med i billedet. Og der er sådan nogle standardmotiver. De fotograferede hinanden, meget de her folk, og de har garanteret byttet billeder. Og når der har været norske pressefotografer og sådan nogen på banen, så har de lavet kopier, fordi en del af de billeder, jeg har fundet i Birksteds efterladte arkiv hos sønnen, dukker også op i bøger og dukker op andre steder. Så det man først troede måske var Kaj Birksteds eget snapshot, er i virkeligheden måske en pressefotograf eller en anden en. Så det er ikke helt til at vide. Men det er meget slående, at det er de samme ting, de tager billeder af. Det her er vel også en klassiker, piloten i sit cockpit. Og ja, herovre til højre, der har vi bare et udsnit af hans logbog, som er bevaret og jo er en fin kilde til, hvad han foretog sig, hvor han var henne på hvilke tidspunkter, og hans egne lakoniske kommentarer til, hvad der foregik i luften. Og her, der er det en exceptional as wing leader, skriver en overliggende chef i Royal Air Force. Der er jo, hver gang de skifter tjenestested eller funktion, er der en bedømmelse fra en eller anden chef, hvor Birksted konsekvent får sådan bedømmelser som mesterlige og fremragende og storslåede lederevner og alt muligt. De operationer, de gav sig af med, har sådan en buket af fjollede navne, begyndende med Rhubarb, som var jagertogter i lav højde, 1-2 jagermaskiner, som fløj lavt ind over Holland, Belgien, Nordfrankrig, dykkede ud af skyerne og skød på et eller andet, der bevægede sig ned på jorden og forsvandt igen. Rodeo var det samme, men tilsat bombemaskiner. Altså, ideen med det hele var i den lange periode, før der rigtig kom gang i landkrigen, eller før den begyndte, der var Fighter Commands rolle, eller ambition, det var at slide det tyske luftforsvar ned. At lokke tyskerne op i luften, så man kunne skyde dem ned, og helst skyde flere tyske maskiner ned, end man selv mistede, sådan at det over en lang stræk ville betyde, at man vandt luftherredømmet over de lande, som man skulle i land i og i Europa. Og det havde man kun begrænset succes med, fordi tyskerne blev ret hurtigt klar over, at det, at der dukker 2 Spitfire-maskiner ud af en sky og skyder på et eller andet på jorden, det er måske ikke lige meget, men så afgørende er det heller ikke. Det er ikke værd at sende maskiner i luften for. Og så prøvede man med Rodeo, som var nogle bombemaskiner. 6 bombemaskiner og op til 300 jagermaskiner, som lå håbefuldt og ventede på, at der kom nogle tyske jægere for at angribe de her bomber. Og det gjorde der samtidig, og så udviklede der sig luftkampe, og samtidig tænkte tyskerne, at det kunne være lidt lige meget, og der skete ikke så meget andet. Circus, det var det samme, men med flere bombemaskiner, så tyskerne blev nødt til at reagere på det. Ramrod, det var et bombetogt, hvor hensigten faktisk var at ødelægge målet. Et bombetogt, som ville ramme et eller andet for alvor, og ikke bare lokke tyskere til værs. Ranger, det var det samme igen, bare i større målestok og på større afstand, måske lige fra Berchtesgaden længere hen. Og Roadstead, altså en red, som
slaget på Reden, der hvor der ligger skibe, det var angreb med bombejagerfly mod skibe i kanalen. Tyske krigsskibe, flagskibe, transportskibe, hvad det nu kunne være for noget. Men altså typiske ting, ofte ting, der foregik i ret lav højde, og ting, som i virkeligheden måske ikke havde nogen sådan meget, meget stor militær virkning, men som var temmelig farlige og medførte ret betydelige tab for Royal Air Force. Der gik lang tid før man nåede til, at der var sådan nogenlunde balance i tabene, og man begyndte at kunne sige, at det rigtig kunne betale sig. Og det kunne det måske aldrig rigtigt, og Birksted var kendt for ikke at bryde sig om de der Rhubarb-operationer, og han skal ved en lejlighed, i hvert fald enten som eskadrillechef eller som wing commander, han nægtede at gennemføre sådan en operation, fordi det forekom simpelthen for hasarderet. Og vi ved ikke, det er noget, hans kone har fortalt en norsk forfatter, eller hans enke, så vi ved ikke rigtig præcis hvornår og under hvilke omstændigheder. Men der var trusler om forskellige repressalier, krigsret eller hvad det nu kunne være, men han slap altså uskadt fra det, måske fordi det blev aflyst af andre grunde. Men det gik virkelig meget aktivitetstid med, det var sådan nogle operationer. Selvfølgelig var der jo også, da der var slaget, da der var Dieppe-landgangen, som var en gigantisk luftoperation, og også omfattede ved angreb på jordmål. Det var ikke det Birksted gav sig af med, det var ren jagerflyvning. Men det var, altså formålet var at få tyskerne op i luften og få dem i kamp, og det var ikke altid nemt. Men Birksted var en dygtig pilot. Han blev meget berømmet, hans medpiloter. Nordmand sagde, at han fløj som en engel, og han skød som Wilhelm Tell, som jeg altid synes var en virkelig, virkelig underlig sammenblanding, men meget sigende. Og så blev han også berømmet både af underordnede og af britter og alle mulige andre for et meget stor diplomatisk sats for at få ting til at glide, og en stor opmærksomhed over for underordnede, sad ned og snakkede med folk og tog sig af dem, og var i øvrigt en stilfærdig og høflig mand, som dog et sted derinde også havde noget stål og kunne blive virkelig, virkelig arg, hvis han syntes folk var inkompetente, hvis de ikke gjorde, hvad de skulle, og dermed udsatte deres kammerater for fare, eller bare forsøgte deres pligt. Og han blev også vred, hvis han ikke blev respekteret, og hvis hans folk ikke blev det, hvis man bød den dårlige forhold. Der er nogle notater i eskadrillens operationsdagbog fra tiden i begyndelsen af krigen, hvor de var på Shetlandsøerne og Orkney-øerne, som har været fuldstændig forfærdelige steder, hvor der har været klamt og koldt og tåget og frossent og virkelig, virkelig rædsomt at være. Hvor der plejer ikke at stå andet end så mange lettede, og så skød de, og så kom de tilbage igen, og det var sådan og sådan vejr. Men der står der et par steder, at løjtnant Birksted udtalte, at hvordan skal vi forventes at kunne gøre vores arbejde, når toiletterne er frosset til, og man ikke kan få noget mad, fordi kantinen ikke fungerer på grund af frost. Altså at han brokkede sig, hvis ikke tingene fungerede, og han brokkede sig på egne vegne, og han brokkede sig på sine folks vegne. Ikke bare fordi de personligt blev dårligt behandlet, men fordi tjenesten fungerede dårligt, hvis ikke dem ovenpå sørgede for, at tingene fungerede. Birksted blev anerkendt. Nordmændene dekorerede ham og hans kolleger, Mere og Mor, majorer alle sammen på billedet der, med krigskorset med sværd, og senere blev Birksted dekoreret med Distinguished Service Order, og han fik Distinguished Flying Cross af britterne. Alle mulige anerkendelser for sin indsats, og som vi fik han godskrevet i hvert fald 10,5 nedskydninger, en halv sandsynligvis nedskudt og 5 beskadigede tyske maskiner. Og de tyske maskiner, det var Focke-Wulf, det var Messerschmitt 109, og det var Messerschmitt 110, han var i kamp med. Og der findes jo for alle disse luftkampe er der jo piloternes egne beretninger.
ret kortfattede, og der er vidneberetninger om det, og så er der for en enkelt luftkamp er der simpelthen bevaret filmen fra hans fotogevær. Det var meget ofte, at fotogeværerne ikke virkede, eller at der kom olie fra nedskuddet fjendtlige fly blev smurt ud over kameraet, eller et eller andet ikke duede, så det er meget tyndt, hvad der er dokumenteret, og så bliver det jo ikke alle sammen gemt bagefter. Men på Imperial War Museum er der en lang strimmel med helt korte sekvenser, måske 18 sekunder, luftkamp for en hel masse forskellige piloter på en hel masse forskellige dage, inklusiv Kai Birksted. Og der er, jeg kan ikke huske hvor mange, jo, der er 24 billeder per sekund gange, måske 18 sekunder eller deromkring, eller også er det gange 6 sekunder. Men i hvert fald så kan man pille det fra hinanden og tage det billede for billede, og jeg har en tolkekollega, som også er flyvehistoriker, og vældig god til 2. verdenskrigs krigsflyvning, som har splittet den der optagelse ad for mig, billede for billede, og har skrevet kommentarer til, hvad er det, vi ser. Her ser vi Birksted komme ind, og vi kan se, at han drejer sådan, fordi næsen af hans fly er i vejen, så han kan ikke se tyskeren, og nu gør tyskeren sådan, og nu drejer det, nu gør de dit. Og der kommer den farve røg ud af tyskeren, det tyder på, at det er hans rullesystem, der er ramt, og så sker der noget andet, og nu er røgen væk. Og det er fordi, når man flyver så hurtigt, så blæser ilden ud, eller røgen blæser væk, osv. osv. Og det har jeg prøvet at gengive i bogen. Jeg synes, det var interessant at have sådan 18 billeder bare med tekst, men jeg ved ikke, hvad forlaget gør ved det. Jeg ved ikke, hvordan de vil disponere 18 næsten ens fotografierne billedtekst. Det kan ikke være på et opslag. Min kone, der laver børnebøger, så kan ikke lave det folde ud sider. Og det ved jeg ikke, hvad forlaget siger til, men jeg håber, det kan lade sig gøre. Det hører med til historien, og det er sådan noget forfatter bliver glad for, at Birksteds første luftsejr fandt sted i den samme luftkamp, hvor hans fremtidige kones første mand blev skudt ned og dræbt. Det har ikke nogen betydning ellers, men der er dog sådan en skæbne til i det, som er nyttig i bogen. Jeg nævnte, at Birksted var med til at planlægge lagerdækningen af den dag og tiden lige derefter, og det var naturligvis en kæmpe operation, og det var et enormt stabs- og planlægningsarbejde, og resultatet af arbejdet ligger det. Det er jo et gigantisk dokument, som blev udarbejdet som en fuldstændig køreplan for alle eskadriller og radiofrekvenser og alle de planer, der hørte til det der kæmpe arbejde. Og Birksteds chef ved staten, der ved 11 Group, Cecil Boucher, eller hvordan de nu har udtalt ham, skrev et overstrømte brev til ham bagefter, da han flyttede videre til andre gøremål, om at det var aldrig gået uden dig. Og jeg ved godt, at du brød dig ikke meget om dette stabsarbejde, i hvert fald ikke altid, og derfor er jeg så meget desto mere taknemmelig for, at du gjorde det med så kolossal energi og med så enorm samvittighedsfuldhed, hvor det hed, og til fuldstændig perfektion. Og givet det må gå det godt, og flyve nu ikke for vildt i fremtiden og den slags. Og her har vi, det er en anden flyver, det er Rønhoff, Kjeld Rønhoff, som nogle af jer sikkert har kendt, som skrev dagbog. Han skrev også bøger efter krigen om sine erindringer, og de bygger i høj grad på hans dagbøger. I dagbøgerne er hans tegninger med. Det er altså Birksted, der har tegnet en Mustang, som var som sagt den sidste jager, Birksted fløj med. De var ikke i eskadrille sammen. Rønhoff var i eskadrille 332, men de var i en periode i samme wing, og Rønhoff har fortalt om nordmænd, der har fortalt om også sammenstød med Birksted, når de netop landede uheldigt eller ikke levede op til standarden, så røg låget af Birksted, og han skældte ud og var pludselig ikke den vældig venlige og omsorgsfulde chef, han ellers var. Her i cockpittet, der sidder Sonja Irgens, som altså blev enke i en alder af
Hvad har hun været? Hun har været knap 20, tror jeg, da hun blev enke. Og hendes far var direktør for et forsikringsselskab i Oslo, Nordmand, og han var formand for Norske Røde Kors i London, hvor de boede, og hans kone, Sonjas mor, arbejdede i Norske Røde Kors i London, og det gjorde Sonja også. Hun besvarede breve fra krigsfanger og ekspederede pakker til krigsfangelejrene og besøgte flyvestationerne og den slags. Og hen til venstre er Ulla Welle Strandt, hvordan søren var nu det, hvis mor var hofdame, og hvis far var skilærer for kronprins Harald og sådan noget. Og altså begge familierne, og ikke mindst familien Irgens, var mægtig godt forbundet med det norske kongehus. Her der har vi kong Håkon, Christian X's bror, som har været på besøg på flyvestationen North Weald sammen med Sonja. Og der er en irriterende kørselpil, der er kommet med, det skulle den ikke have været. Den kan vi flytte godt. Men de var vældig gode venner, de to familier. Familien Irgens var ustandselig til frokost og middag hjemme hos kongen, og de skrev til hinanden og besøgte hinanden, og det var ikke bare sådan et formelt venskab, men der var en ægte god kontakt familierne imellem. Håkon var meget opmærksom på dem og på Birksted og blev ved også efter at Birksted flyttede tilbage til Danmark med at besøge Kai og Sonja i København og følge hans karriere og prøve på at fremme hans karriere i Danmark, som han jo kunne. Her er vi tilbage i skrabbogen 5. maj 45. Tyskerne kapitulerede 11. maj 45. Kai hjemme igen. Han kom flyvende i sin Mustang fra England og var i København et par dage. Han blev fotograferet, det er Berlingske, der har fundet ham foran Dagmarhus, hvor han stod og ventede på at se Montgomery den 12. maj, og han er sammen med sin kusine Dorit, og det er lige før de er på vej i en lille grøn bil for at køre til Næstved og besøge familien. Muligvis for at tale om den fortsatte karriere i familiefirmaet Birksted, som der så ikke blev noget af, fordi de vilkår, man tilbød ham, var for dårlige, fortæller man i familien. Nordmændene tilbød ham, at han kunne blive oberst i det norske flyvevåben, og måske formentlig få norske statsborgerskab. Royal Air Force ville også vældig gerne have ham, og der ville han få en tilsvarende rang. Men det blev jo altså til, at han efter at have giftet sig med Sonja, som han så ved en fest på North Weald, og historien er, at han så hende gennem lokalet og spurgte en kammerat, hvem er hende derovre? Og kammeraten sagde, hun er gift. Og han sagde, jeg vil gifte mig med hende, eller sådan noget. Og så vi håber, at da han sagde, det så vidste han ikke, at hun var gift med hans eskadrillekammerat. Men sådan blev det altså, men de giftede sig først den 9. juni 45 i London. Jeg ved ikke, om de har været enige om, hun skulle ikke være enke for anden gang, så de skulle lige ud af krigen, før de blev gift. Et beskedent krigstidsbryllup, og så kom de til Danmark, og var lige en tur omkring Oslo for at være i afskedsaudiens og sige goddag og farvel til kongen, og så til Danmark. Og så fortæller Erik Seidenfarten altså, at han i bund og grund var et civilt temperament, og egentlig ikke havde noget ønske om at fortsætte i det danske forsvar, som for øvrigt ikke eksisterede. Og hvad skulle han så lave? Royal Air Force, det norske flyvevåben, valgte han fra, og han valgte at sige ja tak til at blive ansat som civil rådgiver for Forsvarsministeriet i Danmark. Og han kunne vælge stort set, hvad han ville, tror jeg, på det tidspunkt. Og han har en, der har mødt ham, sagt til mig, han var en dygtig mand, og han vidste godt, at han var en dygtig mand. Så han ville ikke finde sig i hvad som helst, og han stillede et vist krav til, hvad han skulle lave. Og det han så blev, det var jo rådgiver for Forsvarsministeriet, som ikke fandtes endnu. Altså forsvarsministeren var minister for krigsministeriet, som var hæren, og marineministeriet, som var søværnet. Først senere fik man et rigtigt forsvarsministerium. Men han blev rådgiver med henblik på en oprettelse af et dansk luftvåben.
Og det foregik i begyndelsen af den periode, vi har her, fra 45 og noget frem. Og der blev det, som Sonja sagde, nogle ubehagelige år i Danmark. Og han var genstand, eller han var centrum i konflikter. For eksempel, hvem skulle være chef for flyvevåbnet? Skulle Birksted være chef for flyvevåbnet, eller hvad? Hvordan skulle forsvaret overhovedet indrettes? Det havde Birksted stærke meninger om, og de karambulerede i høj grad med det, der var søværnets og ikke mindst hærens klassiske meninger om, hvordan forsvaret skulle organiseres. Og så var der hans person som en del i forsvaret omkring det ikke brød sig om. Jeg tror, de synes, han var for meget. Han var for ung, og han havde gjort for meget karriere, og han var for anerkendt, og han var for tit i billedbladet sammen med sin billedskønne norske hustru, og han var for populær, og han var i det hele taget for alt muligt. Så var der spørgsmålet om, hvordan der var ledes med Førslev, som blev chef for flyvevåbnet på et tidspunkt, hvor det nok var begyndt at vokse i Birksteds hoved, at det ville være mere passende, hvis det var Birksted, der blev chef for flyvevåbnet. Så var der spørgsmålet om modstandsfolks og tidligere frivillige i allierede styrkers adgang til stillinger i det danske forsvar. Det kom ikke i første omgang Birksted ved, fordi der var han civilt ansat, men da han så igen blev officer og i første hug rykkede fra at være løjtnant af anden klasse af reserven i marinen til oberstløjtnant i flyvevåbnet, og så 2 dage efter oberst i flyvevåbnet, så var det med hjemmel i den lov. Og det var en lov, der havde mange fjender i det etablerede danske militær og ministerierne, og der var selvfølgelig også en del, som ikke blev vældig glade for at se på, at en mand, som ikke var mere end, hvad var han, et par 30 på det tidspunkt, lige pludselig overhalede dem. Folk, der havde højere anciennitet end ham, stod nu under ham i rangfølgen, og andre fik bare en konkurrent, som i raketfart steg mod stjernerne, og havde minister Rasmus Hansens og pressens bevågenhed. Så var der samarbejdspolitikken, som stadigvæk jo var et kontroversielt emne, og hvor folk som Birksted og Anders Larsen, som jo var død, så det gjorde ikke så meget, men andre, dem der havde foretaget sig noget andet end at være i Danmark og passe deres arbejde der, blev brugt som modbillede til samarbejdspolitikken. Og det gjorde det også vanskeligt. Så var der også gode venner og allierede, og Birksted havde mange venner. Mange af dem var folk i pressen, Erik Seidenfarten. Thorvald Mikkelsen var en meget velhavende og meget velforbundet overretssagfører, som ejede ejendommen Klarskov Gård ved Korsør. Han havde mange gode venner, mange gode steder, og havde meget at gøre også med modstandsbevægelsen. Herman Dedichen var barnebarn af Georg Brandes og ejede en del af politikken, og var i bestyrelsen og havde været en vigtig mand i modstandsbevægelsen, og var også en god ressource og en god ven. Information på grund af Seidenfarten, politikken, fordi den havde det vanskeligt med det etablerede militær, og derfor godt kunne lide mange af de ting, som Birksted stod for, og fordi Dedichen måske var med der. Ekstrabladet var konsekvent virkelig meget på Birksteds parti, og meget aggressiv i kampen imod først Ørum og så Førslev. Amerikanerne i NATO kunne vældig godt lide Birksted og synes, at han skulle, nogle af dem i hvert fald, synes, at han skulle være chef for det danske flyvevåben. Og britterne, Royal Air Force-folk, den britiske luftattaché og folkene i London, så meget gerne Birksted som chef for det danske flyvevåben. Håkon den 7. holdt meget af ham. De tidligere danske Royal Air Force-flyvere og andre så også op til Birksted. Så der var også en Birksted-fløj, nogle af dem i militæret, nogle af dem udenfor. Og den første periode, der var Birksted chef for kontoret for luftmilitære anliggender, som skulle udtænke og skabe grunden til et nyt flyvevåben. Og det var lidt vanskeligt, fordi der samtidig med det fra 46 frem var en forsvarskommission, og mange mente med måske en vis ret, at det var svært at indføre noget radikalt nyt, før forsvarskommissionen var færdig med sit arbejde og havde et forslag til en ny forsvarsordning parat.
Birksted var medlem af Forsvarskommissionen som repræsentant for luftsiden, men synes på den anden side, at man skulle gøre det som i Norge, hvor man etablerede en midlertidig flyvevåbensordning, sådan at man dog havde et eller andet. Og så kunne man jo altid justere det, når man fik en endelig ordning. Men det var ikke alle, der mente det, og det var heller ikke alle, der mente, at man overhovedet skulle have et enhedsluftvåben. Der var en del, der gerne ville blive ved med, at hæren og flåden havde hver sit, eller folk som Ørum, som blev Birksteds kollega i det, der blev efterfølgeren. For han var først til rådighed for kontoret, og så blev han medlem af det luftmilitære udvalg, som blev dets efterfølger på grund af forskellige intriger. Man blev i krigsministeriet blev man bange for, at kontoret for luftmilitære anliggender, fordi de var enormt aktive og blev ved med at ansætte folk, ville vokse sig større end krigsministeriet og mægtigere og tage ressourcer, og så fik man den lavet op til et udvalg, som var rådgivende og ikke sagsbehandlende. Og der var Ørum med som repræsentant for hærsiden, og Ørum syntes ikke, at man skulle have et enhedsluftvåben. Og hvis man skulle, så skulle man i hvert fald lave det ved, at hærens flyvetropper overtog søværnets flyvevæsen, og så var alt sådan set godt. Alle behøvede man ikke gøre ved det. Og der opstod en meget voldsom, også både faglig og personstrid imellem Birksted og Ørum, der mente radikalt forskellige ting. Og søvæsenets mand Scheibel var sådan set var på Birksteds parti. Han kunne også godt se fornuften i et enhedsflyvevåben, og var i hvert fald ikke med på, at marinens flyvevæsen skulle spises af hærens flyvertropper. Men det blev der brugt vældig mange kræfter og ressourcer på, og Birksted troede af flere omgange med at tage sin afsked, men blev overtalt til at blive. Og så overlappende med det, ja, så var der altså arbejdet i Forsvarskommissionen. Den blev sat i stå i en periode, fordi så var der forhandlinger om et skandinavisk forsvarssamarbejde, hvor Birksted også deltog i et ekspertudvalg og skrev en udtalelse, som gik temmelig meget imod det, den samlede forsvarskommission havde skrevet om, hvordan det nordiske samarbejde burde være, hvis det skulle eksistere. Og han sagde sådan set det samme, som han sagde i Forsvarskommissionen, hvor han også gik stik imod hæren og flåden. Han sagde, at det, der var brug for, det var et mægtigt flyvevåben. Så var der brug for en lille og let hær. Den skulle være egnet til at forsvare sig imod luftlandsætninger. Den skulle ikke have en hel masse køretøjer. Den skulle ikke være afhængig af transport, fordi han havde jo brugt vældig mange dage i cockpittet på at angribe tog og transporter på jorden. Og det var heller ikke godt ved store sejlende enheder, fordi de var også meget sårbare, og flyvevåbnet kunne ikke dække dem, så man skulle, hvis det gik højt, så skulle man have nogle undervandsbåde, søminer, torpedoer, men man skulle i øvrigt satse på et flyvevåben. Og så var der det, at man skulle i virkeligheden ikke forestille sig, at man kunne forsvare Danmarks grænser. Danmark havde for ringe dybde, Danmark kunne ikke stå imod, men både i den nordiske sammenhæng, hvis man tænkte sig sådan en, eller i andre sammenhænge, så var der brug for hjælp udefra, det vil sige vestfra, så Danmark skulle søge imod det, der var på vej til at blive NATO. Hvis man etablerede et nordisk samarbejde, så skulle det ikke stå alene, for det kunne det ikke. Det skulle forankres i Vestunionen, som blev til NATO, og den hjælp, der skulle komme udefra, den kunne bedst landsættes i de vestnorske havne, og derfor havde den nordiske forsvarskommission ret i, at det gjaldt om at sikre det centrale, sydlige Norge, Sverige, for det var der havnene var. Men fejlen, sagde Birksted ved nordiske forsvarskommissions betænkning, det var, at man samtidig ville forsvare en masse yderområder, som man ikke rigtig havde brug for i første omgang, og som man ikke magtede at forsvare herunder Danmark. Det danske forsvar, det skulle simpelthen bruges til at forsvare det sydlige Norge og det vestlige Sverige, sådan at man der kunne modtage forstærkninger vestfra, og så kunne man befri Danmark bagefter. Det var frihedsforsvaret.
Så modererede han det i nogle udgaver til Nøje, vi skal kæmpe så længe vi kan, så meget som muligt, men forsvaret skal være indrettet på at gøre det, som nordmænd og tjekker og polakker og alle mulige andre fornuftige folk gjorde under krigen, flytte så meget som muligt af butikken til udlandet og kæmpe sammen med vores allierede derfra for vores frihed. Og det var der mange, der godt kunne lide, også konservative og venstrefolk, overraskende nok. De radikale kunne vældig godt lide det. Folk i hæren kunne overhovedet ikke lide det, og Birksted anskaffede sig givetvis en masse uvenner i både hæren og flåden på den konto der. Men det er vigtigt, altså, at han tjente i NATO-forankringen, og var jo på den måde, kan man sige, på den rigtige side af historien. Det er ikke på grund af ham, naturligvis, at Danmark tilsluttede sig i 49, men det var den vej, han tænkte. Han præsenterede det i en tale i Studenterforeningen i februar 48, hvor han lancerede, han brugte ikke ordet frihedsforsvaret, men han lancerede ideen, og den blev meget flittigt debatteret i pressen derefter i lang tid. Birksted holdt et hav af foredrag, som blev refereret i pressen, og der var ofte politikere blandt publikum, der var sjældent officerer blandt publikum. Kong Håkons tale, nævner jeg, det var i 48, hvor kong Håkon holdt en tale på Amalienborg, Danmark og Norge, og hvor yndigt og godt det hele var. Og så var han særlig glad for de danske flyvere, der havde hjulpet nordmændene, og der ville han gerne særligt nævne Kant Birksted, som var en meget, meget stor og fremragende mand. Og han var den eneste, der blev nævnt ved navn i kong Håkons tale den aften på Amalienborg. Og den blev transmitteret i radioen, og aviserne var helt ellevilde dagen efter, og igen fandt det temmelig mange for brystet. Kong Christian X synes det var underligt, og han synes det var endnu underligere, da kong Håkon mødte op ude på Svanevænget nummer 3, hvor Birksted boede på det tidspunkt, for at overrække ham den norske Sankt Olavs orden kommandørkors med bryststjerne, som er den fornemmeste norske fortjenstordens næsthøjeste klasse. Og kong Christian sagde, nå, hvorfor så høj en orden? Og kong Håkon sagde til sin adjudant, Vilhelm Mohr, da de sad ude i bilen bagefter, og sådan en dekoration, den hjælper. Og det gjorde det så ikke, men altså tanken var, at man var i Norge opmærksom på, at den store norske krigshelt ikke fik den behandling i Danmark, som nordmændene synes han burde have, og derfor kunne det jo være forhåbentlig, at man kunne hjælpe ham til. Sådan nogle historier og sådan nogle billeder af Sonja og Kaj, og historien er også, at Kaj var et sådan temmelig, sådan det ikke indesluttet, men sådan en stilfærdig mand, der egentlig trivedes godt med at sidde hjemme, mødes med få gamle venner, og Sonja var et fuldstændig fantastisk selskabsmenneske. Hun var en strålende værtinde og en strålende gæst, og hun var livlig, og hun elskede at bringe folk sammen, og hun var sådan lyste i selskaber og repræsenterede familien og skabte kontakter, og sønnen siger, at deres fælles venner var i høj grad Sonjas værk på nær de gamle venner fra krigens tid. Hurtigt det sidste, flyvevåbnet blev oprettet. Skulle det være Birksted? Skulle det være Ørum? Det var Rasmus Hansen, forsvarsministeren, socialdemokrat, som vældig godt kunne lide Birksted. Han skulle vælge, og han ville nødig vælge mellem de to, fordi de havde begge to venner og fjender, og det var ikke nemt. Så han valgte i stedet for Førslev, som vi ser til højre, sammen med den norske chef for NATO, og amerikanske chef for NATO's nordflanke flystyrker. Førslev havde i mange år været flyverattaché i Washington, så han var på sikker afstand af balladen, så ham kunne man udnævne, og han ville også kunne holde balancen, mente man, mellem hærens og søværnets folk, når der skulle fordeles poster i det nye flyvevåben. Så Birksted blev forfremmet til Europas raketfart og blev stabschef hos Førslev. Og på det tidspunkt, der havde det stået så mange gange i alle mulige aviser, at Birksted burde være chef for flyvevåbnet, at tanken må have fæstet sig. Og jeg tror også, at han kunne få den selv med en vis ret. Altså, den italienske premierminister og alt muligt politiker, Giulio Andreotti, sagde om sig selv, jeg betragter mig selv som værende af middelhøjde. Men når jeg ser mig om,
er ikke fordi, jeg får øje på kæmper alle vegne. Og Birksted, han vidste godt, at han var et godt stykke over middelhøjde, sådan blandt danske flyvere på det tidspunkt, og han har nok haft svært ved at få øje på kæmper i landskabet, på folk, som helt oplagt var mere egnede end ham til at være chef for flyvevåbnet. Det blev sagt gang på gang, at Birksted ikke havde stabserfaring, eller han havde ikke stabsuddannelse, eller han havde ikke erfaring med dansk administrativ praksis. Men Robert Ramberg, som havde været på stabsskole i Royal Air Force, skrev en udtalelse om forskellige ting, hvor han blandt andet nævnte det der med Birksted og administrationen, og skrev, at det var jo altså ikke værre, end at man jo nok kunne finde ud af at rette hans forskellige forslag til, formelt sådan, at de passede med dansk forvaltningspraksis, og i øvrigt så var Birksteds forskellige talenter og erfaringer var jo fuldstændig enestående og uundværlige. Han sagde ikke, og derfor skal han være chef for flyvevåbnet, men at han var uomgængelig nødvendig for det, man var i gang med. Men han blev altså gjort til stabschef. Først det ville hellere have haft, han skulle have været et trin længere nede som chef for operationssektionen i flyverstaben. Måske fordi så kunne Førslevs gamle ven, Tage Andersen, være blevet stabschef. Han kunne Førslev sikkert bedre samarbejde med og bedre lide end Birksted, og så ville Tage Andersen have været tættere på at kunne efterfølge Førslev som chef for flyvevåbnet, når Førslev engang skulle på pension. Måske. I hvert fald så var stabschef-tiden præget af en rigtig elendigt samarbejde med Førslev, og dårlig kemi imellem dem, og faglige forskelligheder, og Birksted var væk en del af tiden. Han var på stabskursus hos Royal Air Force, og så var han på NATO Defense College, som var i Paris på det tidspunkt, og han var ved forskellige NATO-stabe, og så var han hjemme igen, og fortsatte i flyverstaben, og havde det rigtig dårligt med Førslev, og det blev så endnu dårligere, da det blev besluttet af Førslev, og det er på det tidspunkt Socialdemokraten, der er Venstre, forsvarsminister Harald Petersen, at Birksted skulle være chef for Vestre Basiskommando, fordi chefen for Basiskommandoen, Tage Andersen, skulle til Defense College i Paris. Og det var sådan, at flyvevåbnet var normeret med 2 generalmajorstillinger. Men der var 3 officerer, eller 3 poster, som havde ret til ansættelse. Den ene, det var stabschefen, det var Birksted, og så var der de 2 basiskommandochefer. Det var alle sammen generalmajorstillinger. Og hvem skulle så have de 2 stillinger? Tage Andersen fik den ene som chef for Vestre Basiskommando. Den anden blev liggende i skuffen hos Førslev, og den der skrivebordsskuffe, den kommer igen og igen i avisartikler og lederartikler. Det blev et billede, der sad fast, generalmajorstitlen i skrivebordskuffen, som man heller ikke ville give nogen, hed det, end at give den til Birksted. Men da så Tage Andersen kom til Paris, så blev Birksted sendt til Karup for at lede Vestre Basiskommando, så han overtog en post, som var underordnet stabschefen, men hvis tidligere indehaver havde været generalmajor, men han fik ikke den tidligere indehavers højere rang. Og det blev han meget vred over. Desuden så var han vred i forvejen, fordi han synes, at de der basiskommandoer havde fandens skabt. De var oprindeligt opfundet som et administrativt led, og det operative skulle styres fra staten, men der var sket et eller andet sådan, at basiskommandoerne havde fået en underlig sammenblandet operativ administrativ rolle, som Birksted synes var dybt underlig og skadelig. Så han ville ikke være chef for noget, han ikke synes burde findes, og han var også vred givetvis over at skulle afløse en generalmajor uden at få den tilsvarende rang, og så var han i øvrigt vred på Førslev. Derfor han skulle møde til tjeneste, og han var ansat den 1. september 53, og den 23. august, der var chefen for den amerikanske rådgivningsmission, som var brigadegeneral i det amerikanske flyvevåben, Martin Miller, hjemme hos Kai og Sonja,
og der fortalte Kai ham, at han havde tænkt sig at tage sin afsked. Og dagen efter kom der med bud. Budet var en oberst, som ikke vidste, stod der på konvolutten, hvad brevet indeholdt. Et håndskrevet brev fra brigadegeneral Darcy, der sagde, at han var vågnet med hovedet fuld af rædsomme tanker om, hvilken katastrofe det ville være for det danske flyvevåben og for NATO, hvis Birksted gjorde alvor af at tage sin afsked, og ville han ikke godt levere. Og Darcy var sikker på, at der snart ville komme en fornuftig løsning. Måske fordi der snart skulle være folketingsvalg, og så ville der måske komme en anden og bedre forsvarsminister end Harald Petersen, og så kunne det være, at først jo ville blive fyret, og så kunne det være, at der skete et eller andet godt. Det skete ikke, og Birksted blev chef for Vester Flyve Basis Kommando, men var der kun i kort tid, og han indledte med at sygemelde sig under en stor NATO-øvelse, muligvis endda, det er lidt svært at forstå kronologien, muligvis endda i 2 på hinanden følgende store NATO-øvelser, hvor han bare ikke mødte op og overlod til Førslev, som ikke havde begreb om, hvordan man gjorde at styre en øvelse, som blev pænt behandlet i det meste af pressen i begyndelsen, og så begyndte historien at handle om, at det ikke var gået særlig godt. Og Førslev blev selvfølgelig rasende over at blive svigtet, og han opdagede så, at Birksted i hvert fald den ene af gangene var gået til møde med forsvarsministeren, som nu var Rasmus Hansen, uden at Førslev vidste det, og den slags. Altså virkelig grove løjer. Og vi nærmer os slutningen i rask fart, men Hugh Saunders, som i 54, da Førslev var lige på nippet til at blive fyret, tror jeg, på grund af de mange flyveulykker, og på grund af Rasmus Hansens generelle utilfredshed med ham, fik lov til at blive indtil pensionen 2 år senere. Og så blev han jo udstyret med en kommitteret i form af Hugh Sanders, der havde været chef for 11 Group, da Birksted var ved staben i 44. Han blev kommitteret for det danske flyvevåben, barnepige fra Førslev, og han skrev til en amerikansk general, som også satte stor pris på Birksted, at Birksted jo havde opført sig utroligt tåbeligt, da han skulle arbejde sammen med Førslev. Førslev havde sandelig også en del af ansvaret, men Birksted havde stødt mange fra sig ved sin optræden og måtte prøve at genvinde tilliden hos folk omkring sig. Præcis hvad der skete, ved vi altså ikke andet, end at der var den eller de episoder med øvelserne, men stemningen omkring Birksted var dårlig på det tidspunkt. I 53, der var stadigvæk folk på hans parti, men der var også dårlig stemning. Birksted tog sin afsked i november 53, afleverede samtidig et promemoria til forsvarsministeren om flyvesikkerheden, og det promemoria var i virkeligheden et 2,5 siders oplæg til en fuldstændig omkalfatring af flyvevåbnet fra øverst til nederst, inklusive forsvarets budgetlægning og ned til, at man burde indkøbe armbåndsure til piloterne. Og alt, hvad man kan forestille sig derimellem, havde Birksted meninger om, hvor en hel del blev gennemført sådan efterhånden, som årene gik af andre chefer senere af. Birksted fik ikke sin afsked, men blev ansat til rådighed, fordi Rasmus Hansen ville ikke af med ham. Han ville heller ikke fyre Førslev, men han fik så, rettere sagt, Hugh Saunders fik ventileret, at Birksted kunne komme til Shape, hvor han blev ansat og var ansat fra 54 til 60 ved Air Defense Division og beskæftigede sig med civil og militær flyvning og anvendelse af civile ressourcer og forskellig planlægning ved en stab, som på det tidspunkt jo begyndte at vokse og også omfattede, og det skal jeg se her på, blandt andet tyske flyverofficerer. Og vi har navnene herude. Richard Heusler og Høsel. Jeg har ikke haft tid endnu